Hej, mit navn er Malene Lynge, og jeg er programleder i WWF, Verdensnaturfonden i Grønland. WWF arbejder for at beskytte naturen, dyrelivet og vores havmiljø. Også her i Grønland, hvor vi ser direkte konsekvenser af klimaforandringer og forurening. Plastikforurening er en af de største miljøudfordringer i verden, og det påvirker også vores natur og dyreliv her i Arktis. Plastik ender nemlig i havet, hvor det skader fisk, fugle og havpattedyr, og det kan i sidste ende også påvirke os mennesker. Derfor er det vigtigt, at vi tænker i bæredygtige løsninger, hvor vi reducerer vores forbrug af plastik, genbruger mere og finder alternativer, der skåner miljøet. Med det undervisningsmateriale, I får her, ønsker vi at give jer viden om plastikforurening og vigtigst af alt, hvordan vi sammen kan gøre en forskel. Materialet er skabt med inspiration fra WWF's internationale ressourcer og tilpasset vores forhold, så det bliver relevant og nemt at bruge i skolerne. Vi håber, at det vil engagere jer og give jer de redskaber til at tage aktiv del i løsningen, for jo mere vi ved, jo bedre kan vi passe på vores natur og sikre en mere bæredygtig fremtid sammen. God arbejdslyst.